Der er flæsk på hylderne. Flæsk på hylderne. Rigeligt, rigeligt. Rigeligt smør. Åh, gud kan jeg bevare. Det er nok ikke helt passende, at missionshuset ligger her, og at Helge Winther residerer i sin slagterforretning lige ved siden af. Pis, mand. Slagteren banner nemlig både højt og tit, og så er han rent ud sagt en brokkerøv. Jeg kan godt se, når vi to bliver 82, som jeg bliver, ved du hvad, så er det en anden verden, jeg lever i. Det er derfor, vi besøger ham. Sådan er det. Jeg skal lige have lavet 8 af dem her. 8 store ribbensteg. Verden var en helt anden sådan omkring 1943. Dengang Helge til svendeprøven med en hånd og kniv slagtede og parterede et stykke kvæg, et får og en gris. Jamen, sådan noget som et lam, de blev lige lagt op på en skraver, så fik de kniven, så forblødte de, og så var det overstået. Der var ikke noget, der skulle bedøves eller noget som det. Det er ikke den skidt. Det var der ikke. Sådan var det. Og sådan en kreatur? Det blev stort med en hammer, og så stak vi det. Så løb blod af dem. Sådan var det. Og grisene? Grisene, jamen, dem hængte jo op, og så fik den bare kniv. I dag er der alt muligt galt med samfundet. Også med mange kunderne, der enten er for fornemme på den, eller i det hele taget generende eller til besvær for Helge. Jeg lærte tabellen, da jeg gik i skole. Det gør de heller ikke mere. Nej, det gør de ikke. Der er nogle skoler, der lærer de ikke tabellen. Nå. Helge arbejder alene i sin forretning, ret præcist et sted mellem 88 og 90 timer om ugen. Sådan har det altid været. Så holder jeg nemlig en mand væk. Så kan han gå på efterløn. I stedet for. Det er egentlig utroligt, så mange muskler den 81-årige har. I sine unge dage kunne Helge nemt løfte 100 kilo. I dag må en lærling under 18 år kun løfte op til 12 kilo, siger Helge. Men de har lommeregnere. Det har de. Den er god nok. Hvad så med hoteller og restauranter? Hvad med hoteller og restauranter? Restauratørerne, det er de dårligst betalende i Danmark. De vil hellere have en Mercedes end at betale deres leverandør, for det har jeg ikke noget med at gøre. Jamen, du har jo leveret til nogle af de fine restauranter. Ja, ja, det har jeg godt nok. Men så er der også det er jo alt det der med regnskab. Jeg har jo rigeligt med regnskab, når jeg skal have kasseregnskab, og jeg skal have skrive af til vitangerende. Så behøver jeg ikke have mere skriveri. Det kan jeg bruge flere timer på om dagen, jo. Det er i det hele taget svært at finde noget, som er moderne, og som Helge bryder sig om. Nu har du set, da jeg blev ringet op af fra TDC og Telenor, og det bliver jeg jævnligt. Om jeg er tilfreds med mit bredbånd, om jeg er tilfreds med mit internet, om jeg er tilfreds med min mobiltelefon. Jeg har hverken computer eller mobiltelefon eller bredbånd eller noget som helst. Så vil jeg godt have hørt, hvad du sagde til den. Så tror de jo altså, at det er løgn, når jeg siger, at jeg har ikke noget, jeg skal have det. Nej. Onsdag og lørdag er forretningen åben. De andre dage tilbereder Helge slagtervarer og kører pølser, stege, hakket kød og meget, meget mere ud til sine mange kunder. Helge har altid travlt. Jeg kan jo køre uaflevere det ugen, jeg skal have penge for det. Ikke? Du skal vel have penge for det? Ja, men skulle da for at aflevere det. Det gør jeg gratis, og de får poser uden beregning. Det hele det er gratis, derfor tjener jeg heller ingen penge. Sådan er det. Lige i dag er forretningen egentlig lukket. Helge skal aflevere en masse kødpakker. Nu skal jeg lige i gang med det bankospil, halløj. De skal bruges som gevinster til en hel masse spillegilder i Odense på Østfyn. De skal have 8 stykker ribbensteg. Tidligere solgte Helge også kød til det offentlige, plejehjem og kommuner og den slags, men det er forbi. De må ikke handle med mig mere. Plejehjem og sådan noget? Må de ikke. Det skal være fællesindkøb. For det er sådan, så skal de nemlig give 30% mere for det, end hvis de køber privat. Men det er jo for det system, de sagde selv, det er jo bygget op på, at alle skal være fælles. Vi skal vel også have fælleslokummer, hvis vi vidste det. Det er 90. Det er 200. Helge har ry som en rigtig god slagter. Folk kommer langvejs fra. Og det kan godt være irriterende, når nu Helge har så meget andet at tage sig til, end netop kunder i forretningen. Øj, og nu kommer der kunder. Åh, satan. Helge køber sit kød hos 3 private slagtehuse i Aalborg, Aarhus og Svendborg. Og han forarbejder det på gammeldags vis.
Dyrene kommer fra mindre brug. De har haft et godt liv. Ikke noget med træmmegrise hos Helge. Det kød vil folk gerne have. Nu må du lukke døren op, så kan jeg komme af med det her. Det er noget værre end år, det er det med alt sådan noget, jo for helvede. Til mig? Nå, ja. Nå, det er mit kød her. Åh, ja, ja. Det er godt. Det er godt, du kan holde øje med, hvad der foregår. Der er en stor spejfølge der. Og oksekød og flæskekød. Ribbensteg, spæk, og jeg har to gange flæskekød mere. Ja, så var det vist det. Ja. Den kommer I med nu. Men Helge rent usagt hader tidens tilbudsmentalitet. I mange tilfælde der er danskerne nogle hyggelere. De vil gerne købe billigt, og det skal helst være luksusvarer til en billig pris. Så har de det bedst. Ja, ja, så er det sagt. Så ses vi. Værsgo. 1250 kroner. Den koster 100 kroner, sådan en spejfølse, de store der. Ja. Måske er Helges fasong bare fasong, og ikke udtryk for den umiddelbare ubehøvlethed. Men i hvert fald skal kunderne kunne tåle lidt af hvert. 11, 12, 5, ja. Det kunne ikke blive anderledes. Kan du klare det? Godt. Okay. Det gør jeg dem. Tak skal du have. Hvordan går med min mørebrad? Jeg har sgu, det har jeg ikke tid til, alt det plat, for fanden. Så hold nu kæft. Jeg har sgu andet at lave en underhold, alle de der, der skal have mørbrødbøf, eller hvad fanden det er. Jamen, du sagde, du måske havde et par stykker. Ja, ja, ja. Jeg kunne jo hitte dem, jeg har jo 1000 ting liggende jo. Og nu er det der. Der er tre af de store. Nej, de er ikke store. Er de ikke store? Ja, så vil jeg fanden knuse med, hvad de er. De vejer 550 gram. Så er de måske store. Så skal du have dem op i brusen. Der har de små poltmørbrad på 100 gram. Eller 100 gram. Så må du det også. Det her, det er store mørbrad. Helge kunne sagtens aflaste sig selv lidt og ansætte en slagtersvend. Nu skal jeg lige hen og lave 80 gevinster til bankospil, for jeg har skudt så meget 10 dage til alt det der. Men det vil han i hvert fald ikke. Det kommer der kun en masse bøvlet papirarbejde ud af. Ja. Og hvad skylder jeg så? Nå, skylder du stadigvæk? Ja, så skylder du jo så 250 færdig. Slut. Og det er galt nok i forvejen med alt det papir og kontrol. Jeg har jo flere ringbind med, hvor jeg skal skrive, hvor varmt der er i kælen, og hvor koldt der er i kølerummet, og hvor varmt der er der, og hvor længe det er om at blive afkølet og sådan noget. Det er jo også det, der gør, at alle mindre virksomheder, de lukker. De har ikke overskud til at bruge alt det her tid på sådan noget. Det er jo papir det hele. Tiderne er slemme, mener Helge. Se nu bare for 15 år siden. Der kunne Helge nøjes med at sælge for 500.000 kroner om året for at tjene sin egen løn ind. I dag skal han sælge 4 gange så meget. Han skal sælge for 2 millioner, uden at han selv får mere ud af det af den grund. Det er jo derfor, de har åbent supermarkederne, har åbent hele døgnet rundt efterhånden. Hvorfor fanden har de det? Det er fordi, de er jo bange for at miste kunder til naboen jo. Ikke? Sådan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, det er meget kraftigt. Det går da helt tørst for mig, det her. Det kan jeg da godt se, jeg har for mig om ørerne i dag. Det havde jeg allerede, før I kom. Der er mange forhold i dagens Danmark, Helge har mening om. Der var mange, der opfatter mig måske som en brokker, men det er jeg fandme da ligeglad med. Jeg har det jo godt nok, når jeg får sagt min mening. Det var da værd, hvis jeg ikke måtte sige den. Ja, det kan jeg godt se. Når han ikke lige bliver generet af kunder, har han jo god tid til at tænke over tingene. Og når han har tænkt nok, så er holdningen klar. Ja, det er jo alt det der, de pensionister, de har kraftigt så god tid. Det er sådan noget. Det er jo også, det er jo ikke løgn, det de fortæller lidt i gang. Det er roen til alt ondt. Det ser du med de unge. Det ser du med de gamle. Hvis de arbejder, så havde de ikke alt det pjat. Og de havde ikke ondt i nakken, og de havde ondt i benene. Og... Nej. Det er meget enkelt. Det er meget enkelt. Sådan er det. Du kan jo også se, ikke sandt? Ja, så skolelærer, præster og politiinspektører og alt muligt, de går på efterløn. Anker Jørgensen har sagt, det er maskinarbejderen, matrosen og landarbejderen, der skal have nogle gode år. Det er derfor, vi indfører efterlønnen. Ved du hvad? Nu er de jo døde, alle de der maskinarbejdere og matroser, og de er døde.
Men altså præsterne og de andre skolelærerne, de overlever, de får efterløn. Og de har den store privatforsikring ved siden af. Goddag du. Sådan er det sgu. De glemmer de at fortælle. Det kan de sgu få at vide af mig. Det er helt sikkert. Det er skudt forkert. Det er skudt forkert, du. Ej, nu kommer de, og jeg skal afsted for satan i helvede. Det er det værste ved det. Det er det. Han satan, så. Ja, skal det være bøffer? Eller? Nej, det starter den hele. Du starter den hele. Ja, okay. Ja. Og den er videre, og den er i orden. Ja, okay. Det kan jeg love dig. Sådan. Det var det der. Okay. Du kan ikke overveje i stedet for ansætte en mand. Nej, det har jeg sgu ikke. Det har jeg ikke råd til at få. Så hvis jeg ansætter en, så er det jo på 6 ugers papir. Og så først, da han er her, der skal barnet i skole. Eller også er det sygt. Eller også skal bedstemor vugges eller et eller andet. Den går ikke. Det kunne man før. Det kan du ikke mere. Der er ingen, der ansætter folk i dag af små virksomheder. De har ikke råd til det. Og ja. 750 kroner låner. Så har du noget til. For mange år siden, da jeg boede i Svendborg, kirkeminister og grønlandsminister, det var Jørgen Peter Hansen. Det var den samme mand. Når vi var ude at spise ægkage nede på plyssen, så sagde han, Jørgen Peter, du skal gå ind og melde dig ind i et politisk parti, og så skal du tage dig en tale. Altså få et talekursus. Så er du inde i Folketinget i løbet af 3 måneder. Og det ved jeg, det er rigtigt. Men han var socialdemokrat, det kunne han ikke gøre ved. Men det var nok godt, Helge ikke blev politiker, for han kan egentlig ikke rigtig lide dem. Det eneste politikerne, de kan blive enige om, det er, når de skal have deres egen løn til drøftelse. Så stemmer de ja alle sammen, når de skal have lønforhøjelse. Det er ikke det eneste, de kan blive enige om. Sådan er det. Helge bryder sig lige så lidt om fagforeningsfolk som om politikere. Lige med en undtagelse, den tidligere formand for sømændene. Preben Møller, da han forsvandt fra fagforeningen, jeg forsvandt søfolkene fra Danmark. Så er det sagt. Ham respekterede rægerne. Kunne du godt lide Preben Møller Hansen? Nej, jo, altså, han var lidt, men han var en dygtig fagforeningsmand. Og han sørgede for, hvis han sagde, nu kan du se, det var altid i påsken. Der var altid sømandsstræk i påsken. Ja. Så sagde han, ved I hvad, sagde han, færgerne de bliver lægget til, jeg siger, at de skal sejle. Og det gjorde de. Ja. Sådan er det. Jeg kan godt huske det. Ja. Og det var det samme, hvis der var noget med nogle skive eller noget, der var noget. Og jeg har også sejlet med, hvor vi havde bogfilip, eller hvor det var nu nærmest italienere og spanioner, vi havde på dækket. Men de var under danske aflønninger. Ja. Helge, hvad er det, der hænger her? Hvad? Nu spørger jeg dumt. Ja. Fordi jeg er jo ikke slagter. Hvad er det, siger du? Hvad er det her? Det er rullepølser, der skal koges. Røgte rullepølser. Ja. Du laver dem ikke ligesom dem, man får i supermarkederne? De skal jo bearbejdes først, jo. Gør du det på en anden måde end de andre? Jeg laver dem fagmæssigt. De laver dem ikke fagmæssigt. Det er jo det, der er galt. Det er jo det samme, hvis du køber en citronrolade op i et supermarked, eller du køber ind ved en bager, den ved bageren, den smager citronrolade. Den op i supermarkedet, den smager pap. Det er jo forskellen. De rullepølser, jeg siger nej til 1000 rullepølser om måneden. Jeg kan ikke lave dem, jeg kan sælge. Det kan ikke lade sig gøre. Kan du ikke? I onsdags, der solgte jeg 30 rullepølser i løbet af en time. Så det er sgu så nemt. Jeg kunne godt sælge 1000 af rullepølser. Nå, det der med kunderne. Nok ikke mange forretningsdrivende smider kunder ud, hvis de er en smule besværlige. Men det gør slagteren i Langeskov. En meget fin mand med frakken helt ned til jorden. Han kommer og bestiller en oksemørbrad. Og så siger jeg så, jamen, det er ligegyldigt, hvad den koster. Og det, jeg har kun nogle store, fine. Det er ligegyldigt, hvad den koster, bare den er god fint. Så kommer han og skal hente den. Så siger jeg så, hvad koster den? Jeg mener, det var 500 kroner eller 550 kroner. Jamen, det var jo alt for mig.
Var det det, sagde jeg. Du sagde jo, det var ligegyldigt, hvad den kostede, bare den var god. Ja, men sådan, sagde jeg, ved du hvad, du kan slet ikke købe den. Det er meget enkelt. Så var det forbi. Så må han have gået i sin fine frak igen. Nej, det kan gøre Helge virkelig galt, hvis folk er fine på den. Især, hvis de ikke har noget at have finheden i. Der er jo masser, der ikke kommer her. Det er jo ikke fint nok. Ah, kan det være rigtigt? Det er ikke fint nok til en vis del af publikum. Er det rigtigt? Det kan jeg godt love dig. Det skal være fint i dag. Det tror du. Er du ikke klar over, at Danmark er en flot blærerøv? Ah, nogen måske. Nogen? Der er ikke meget forskel. Vinen, den skal op i glasset og snuse så. Og maden, du skal ud og spise, der skal være en sukker, sådan en kant med sauce, og så en gulerod med lidt top på. Eller løgn. Ja, det ved jeg ikke, og det tør jeg ikke at sige til dig. Hvad? Det kan godt være, Helge. Det er rigtigt, hvad du siger. Ja, gud, det er rigtigt, mand. Ja. Hvad? Helges kød er populært, men han rider absolut ikke med på økologibølgen. Alt, hvad de smiger over i Rusland og i alle randstaterne, det kommer her nu vinden af Østel. Du kan ikke lave noget økologisk. Det er svindel. Det er svindel. Hvad er det så for noget kød, du sælger? Det er almindelige køer. Men det er en god kvalitet. Det er lidt større gris. Det er 80 kilo gris, jeg bruger. Har de haft et godt liv, de dyr, du har? Ja, det har de nok. For lige fra med industrigrise, det kan vi godt se. Det kan vi også se, når vi skærer det. Vi kan godt se, når vi skærer det. Det her, det er en gris, der har en vis fasthed og en vis alder. Og hvad betyder det? Det betyder jo, at kvaliteten er velsmagende og mør. Men det har ikke noget med økologi at gøre. Nej, men dyrevelfærd? Ja, det er jo mindre brug, der har de jo. Der kan de godt gå ud og snakke med grisene endnu jo. Det er jo dem, der har 5.000 grise om året jo. Det er ikke sådan noget, du køber? Nej, for jeg vil da regne med, at de der slagterier der, de har nogle rimelige Svendborg slagthus. Her har der papir på en undergård på halm. Det er ikke tramgriser. Men det er jo nødvendigt for at overleve. De kan jo ikke overleve med de konkurrencepriser, der er i dag. Det er skudt bønderne, der er i vejen med. Det er jo afgifterne, og så det er det, at publikum ikke vil betale. For hvis afgifterne var rimelige, og publikum ville betale for det, så kunne der godt være dem der her 20 griser, de snakkede med om aftenen, og tændt lyset for dem, og gav dem en skefuld ekstra og sådan. Men det er slut jo. Den gamle slagter er trods sin trang til selvbestemmelse underlagt samme regler som andre. Det betyder blandt andet jævnlige besøg af sundhedsmyndighederne. Unge mennesker, som kunne være Helges børnebørn, skal kontrollere Helges forretning. Jeg har vendt mig til at lære ligesom ingenting. Ikke at skudt som mig. Men det er jo nogle unge mennesker, som måske har lært mere end dig. Dem, der skal kontrollere. Det skal jeg høre igen. De har lært nogen, de har gået i skole. Ja. Jeg har ikke gået i skole, jeg kom ud af 6. klasse. Men jeg har gået i livsskole i 65 år. Det er altså mere værd, end det du kan lære på sådan et stykke papir. Det er ikke en ski værd, så er det sagt. Okay. Du kan prøve at sige kommuner, amter, regioner, alt. De kan overhovedet ikke finde ud af papir og regnskab. Og de har gået i skole alle sammen i, ja, til de 30 år. Jamen, Grine, du har lige fået 2 kylotter. Det er til min far. Jamen, jeg har kraft bank med dårlige tider for helvede. Helge har også meninger om tyskere, EU, supermarkeder, pizzaer og meget andet. I 72, du, det kostede mig mange tusind kroner i 72 at være modstander af EU. Og jeg var til masser af møder med Knud Hjælpvorsen og Rit Bjergård. Der var hun modstander i en vennekåbe. Lad så det være. Og der blev det advaret imod alt det der med det EU-halløj der. Der sagde de, du er kommunist, og du er et rigtig klog nej. Det er jeg sagde, jeg er realist. Og jeg ved, hvordan det ender. Og du kan se, hvordan det er nu. De har ikke styr på en ski. Ikke en ski. Og så undskylder de med, at det kommer fra EU-bestemmelser. Jamen, så kunne de sige, ved I hvad? Det bestemmer vi selv, vi er danskere. Det er meget enkelt. Det sagde du allerede dengang. Og der kommer nogen endnu her og siger, vi er ikke her og skal sige det, men du havde jo ret. Og jeg ved, hvad du var for nogen. Det var dem, der råbte og skreg efter mig. Hvad siger du så? Ja. Hvad?
Det er cadeau. Du må jo ikke noget. Du må ikke engang spise fedt flæsk. Det er forbudt. Ah, det er det vel ikke. Det bliver det da. Fedme. Fedme skat. Ja. Ja. Ha! Det er det vel allerligt. Helge, jeg kan se, det er, ja, du har nogle fine smiley'er, men der var jeg sidste år. Hvad? Sidste år, der var smiley'en sur. Ja, det var fordi, der var jeg i krigshumør. Og så kommer vedkommende klokken 6 om aftenen, og jeg står og skal ud af døren. Det har jo noget at gøre, som jeg siger med, at det kommer an på, hvordan humøret er, og hvordan vedkommendes humør er. Det har ikke noget med fornuft at gøre. Nej. Nej. Men det er Rit Bjerregaard. Hun er god. Det er hende, der har lavet det der. Men nu er hun jo pensioneret med 2,1 millioner i pension. Jo. Men Helge, det der med den smiley der sidste år, ja, der vendte ned i CSU. Ja. Ja. Hvordan kan det være? For det ser jo pænt ud nu. Hvad? Det ser jo pænt ud nu. Ja, der har jeg måske været i bedre humør. Hvad? Eller har hun været i bedre humør? Det ved jeg sgu. Det går jeg sgu så højt op i det der. For jeg siger jo rent ud sagt, at dem, der kommer her, de er sgu lige glad med det der. De vil bare have noget af. Alt det andet, det vil de sgu. Det stiger de der på. Hej, Monika. Her har vi at hente de der. Har du mere? Har du noget mere tilbage? Hvad? Har du mere? Jeg har fået to. Det ved jeg godt, men har du mere? Ikke kylotter. Har du ikke? Nej. Hvad har du så? Så har jeg ikke noget, jo. Ja, hvad skal du have da? Bare et eller andet til grillen. Jamen grillen, du har lige fået to kylotter. Det er til min far. Ja. Jamen, jeg har kraft. Bank med dårlig tid, for helvede. Jeg skal aflevere noget klokken 3. Jeg kører nu. Jamen, jeg kan også komme forbi i morgen. Ja, hvis du skal bruge det i dag, det så kom ind i morgen. Jeg har noget, jeg skal aflevere klokken 3. Jeg kører nu. Det er ordentligt. Godt. Okay. Hej. Jamen. Hvad? Og det er ligegyldigt, om jeg har åbent, eller jeg ikke har åbent. De kommer alligevel. Og det er det, der er tosset. Ja, men jeg kan da se, Helge. Hvad? Du har da en nøgle i døren. Ja. Så kan du da låse den. Det kan jeg ikke. Og jeg gør det som siger. Så ringer de på begge telefoner, plus at de står og banker derude, du ætter jo. Det kan ikke lade sig gøre. Det publikum, der kommer her, de går igennem ild og vand for at få noget af. Det kan jeg godt love dig. Det gør de. Der er ikke noget, at der kan holde dem væk. Det kan sgu da. Helge savner gamle dage. Du kan se, de skal have, jeg ved hvor mange tusind høns de skal have. For at have, ikke? Jeg skulle bruge 200 ender nu her til spilleglæderen, 200 ender. Jeg kan ikke få en eneste dansk slagte dan. Kan du ikke? Der er jo ingen, de er lukket jo. Fjerkræsslagerierne, de er lukket. Prøv at se her på Fyn, der var Svendborg Fjerkræsslageri, Hårby Fjerkræsslageri og Ørbæk. Med mange hundrede ansat, det er lukket. Det er lukket. Der var slagterier i hver eneste by hele Fyn rundt. De er lukket. Hvorfor er de det? Han savner dyder og pligter, rettigheder og selvrespekt. 10 skiver pålæg for 10 kroner, det er billigt. Det er det samme som i Bilka. Jeg følger Bilkas priser. Det er meget enkelt. Og så er det friskgården. Hvorfor følger du Bilkas priser? Ja, for det er så de her, der står og hører på, hvad det koster, om det er for tilbud. Det jeg sælger ribbensteg for 30 kroner kiloen, det gør de også. Og jeg har slagterne skal have 80 kroner kiloen. Så jeg kan sgu da godt forstå, at de lukker slagterne. Det kan jeg sgu da godt forstå. Men det er jo i kraft af alt det der, de skal jo være fine, og de skal have slips og høj hat på, og personale og alt det der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Han mindes livet som hovmester på store skibe, som nu er bemandet med filippinere og andre udlændinge. Han husker livet på havnene. Det liv, der var engang med fabrikker og arbejde.
De skive, jeg har sejlet med, og de gutter, det er ikke sandt. Ved du hvad, de skulle have sovs og kartofler og kød, og så skal de have dessert. Og der var ikke noget med, om det var fedt eller det ikke var fedt. Det var, om de kunne lide det. Sovsen skulle hænge ved. Hvad? Sovsen skulle hænge ved. Det er fandeme. De ville have noget ordentligt med. Og der var skudt nogle af dem, der var burger eller pizza eller sådan noget. Det kan jeg godt love dig. Og så i dag. Jeg har arbejdet stedet og lavet 5 tons røde pølser om ugen til pølsevognen. I dag er der pølsevognen en saga blot. Ej, de er der da. Ja, der er grillbar. Ja. Der er ingen pølsevogn. Ved du hvad? Så er det en anden verden, jeg lever i. Er det det? Ja, det er det. Jeg begyndte at arbejde i 1943 som 13-årig. Der kom jeg ud af skolen, og det var jeg glad for. Ja. Og nu strækker de for det, de vil lukke skolerne. Jeg ville jo være lykkelig, hvis min skole var brændt dengang. Sådan. Færdig. Galgenhumor har Helge om nogen. Også når det drejer sig om det liv, han har brugt størstedelen af. Jeg er ikke i folkekirken. Nej. Nej, hvad fanden skulle I det for? Jeg ryger af helvede til alligevel, så det er da underordnet. Det tror jeg ikke, du gør, Helge. Det tror jeg ikke, du gør. Ja, det kan du fandme tro. Jeg ved alt om det, det er du. Altså, det der med, at I står der og fortæller alt det der med svævelsesnak, det kan jeg sgu bruge til noget. Nej. Og så længe sognepræst skal have 320.000 i årsløn, ved du hvad, så er det sgu lige meget, hvad fanden de kalder det. Det må du godt sige, jeg har sagt. Hvad så, når du bliver gammel? Det er spændende. Jeg håber, jeg dør rigtig forinden, så jeg skal på plejehjem og have det hundæt, så vi er på plejehjem. Tænk sig, at de skal have mikromad, og jeg vil have sovs og kartofler og bøf. Jeg vil sgu have mikromad, eller pizza, nej, eller burger. Aldrig. Det er jo sgu da. Nej, det er jo sgu forfærdeligt.